her klasse, det er 84 sekunder. Den skal nok vinde nu. Den hedder Ågaard. Ej, min øjne løber bare i vand, ligesom jeg fik penge for det. Det er ærgerligt hardt sæt, den ikke... Ja, det var det godt nok. Det var synd med den. Der rykker den allerede ned. Ja, det er ringe. Nej. 2 bum. Det bliver Christoffer glad for. Den er lidt krudt i gården. Men der vandt den nu. Men det er det, jeg siger. Det er jo lige meget, hvad tiden er, når den har rykket det hele ned. Det kan da an på, om de andre de får tidsfejl. Den fik jeg 4. Den anden, eller hvad? Ja, Nå. fik jeg strafpoint. Nej, den tog en bum.